سواء مليون مليون سبير لينك Godt ud, dreng. Bare blive ved den måde her. Om lige væk. Allan, kan du bruge dit link til Temporizer den her? Lægger I også, eller er det bare mig? Jeg lægger ikke. Det må være dig. Så tager vi Battlers bag, eller næste gang, ikke? Ja, ja. Okay. Og så er det fokus, dreng. Jeg har den der på mig, den der, jo. Det var sådan noget. Fuck! Kan vi fordæbe os op? Kom, fokus 100%. Ja. Godt. Nice wrist, dreng. Venstre. Nu skal vi lige væk. Alle guldlaufen. Det er sådan, det skal være, venner. Fuld skrald. Popper du din rallying, Psycho? Åh, det gør jeg sidste gang. Ah, okay. Det gør jeg.
Nej, det er det ikke, Kyl. Det kan ikke være en... Amerika, der er ikke. Smil, guys. Sådan, man. Det er kraftigt med dig. Endelig. Sådan. Og så dropper han 10 af det hunter. Nice. Yes. Hvis du husk, vi er faktisk en warrior ekstra i dag. Fuck. Jeg har brugt alle mine gode rulle, så jeg ruller mega lavt. Lucien, du behøver ikke være bange. Åh, ej, det... Nå. Jeg er bange. Jeg vil have det lort. Så jeg, ej, kan få min set bonus, seriøst. Jeg har så meget fortjent den. Jeg ruller altid højt. Jeg ved ikke hvorfor. Jamen der Morten, han sidder bare rager og sætter. Det gør jeg på min fest. Handskerne. Lige for at snakke udenom. I spiller virkelig godt her, drenge. Det er virkelig godt. Ja, det var faktisk rigtig godt. Det var rigtig godt. Det er sindssygt godt healing, og det er sindssygt god DPS også. Hold kæft. Det er bare løgn. Selvfølgelig. Jeg kan ikke roll. Min knap er bugged. Skal jeg passe? Så bare skriv det. Ah, damn. Ej, Allan, det der kan du ikke være bekendt. Jeg havde lige smidt den over på engelsk tastatur, så jeg kunne ikke skrive slash. Åh, hvor ville jeg ønske at have MDKP point her. Jeg havde bedt 1000 på dem, så. Hvor mange DKP point er det nu, du har, Lucien? Jeg tror, at største indlag, jeg har 550. Der har vi haft et problem, fordi så skulle vi roll igen. Ja. Ja, det er ganske god i første halvår. Gutter, nu tager vi altså lige næste boss også. Guys, kan det betale så for mig at skifte dem ud, selvom jeg ikke har jammet dem? Nej. Okay. Jeg har aldrig betalt, så skifte dem ud, men det er jammet og enchanted og reforced også. Jeg får faktisk mere i min CTC-bonus af at skifte dem ud, selvom de ikke er jammet. Ja, det kan godt betale sig. Ja, det skulle jeg gerne mene. For du har ikke nogen champer med det der. Nej. Og... Jeg skal alligevel have mere dodge end parry lige nu. Ej, master will parry, det du faktisk mest skulle have, men... Ja, nej, hvad hedder, du skal have en, gerne 15-15 på dodge parry eller sådan noget, for at gøre diminishing returns mindre. Altså, jeg har sådan en makro til CTC, og den siger, den er bedre, med, selvom den ikke er jammed. Hende her, hende tager vi altså lige i hit hook. Selvfølgelig. Nogen,